Søren Søndergaard, skal folkeafstemningen den 3. december bruges til en statusopgørelse over EU-skepticismen i Europa og Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det skal bruges til at sige nej til 22 konkrete retsakter, som fører Danmark ind i et overnationalt EU-samarbejde på retsområdet, og så skal den bruges til at sige nej til, at man i al evighed på alle områder inden for retspolitikken kan et flertal i Folketinget, uden at spørge befolkningen, give magt til EU. Det skal den bruges til at sige nej til. Hvad er det værste, der kan ske, hvis danskerne siger ja til at deltage i det retspolitiske samarbejde som en del af det overstatlige samarbejde, altså på samme måde som en 3-24 af de andre lande? Det værste, der kan ske, det er, at man vågner op en dag og tænker, det har vi aldrig nogensinde forestillet os, at det skulle komme så vidt. Altså, det var ikke det, vi troede. Det var ikke det, vi troede, vi sagde ja til. Og så er det bare for sent. Fordi når man først har sagt ja, så er der ingen vej tilbage. Så er magten overdraget. Og det kan jo være i forbindelse med, at der lige pludselig bliver lavet husundersøgelser hos folk, der er totalt uskyldige, fordi en anden korrupt retsinstans i Italien har beordret det, eller hvad ved jeg. Jeg håber ikke, at vi kommer i den situation, at folk vågner op en dag og siger, det skulle vi aldrig have sagt ja til. Derfor håber jeg også, at folk vil sige nej. Tror du, at Danmark vil blive begrænset i sin deltagelse i det kriminalitetsbekæmpende internationale samarbejde, hvis det bliver et nej? Nej, selvfølgelig ikke. Altså, der er brug for... Vil du garantere, at det fortsætter nogenlunde upåvirket? At det, der fortsætter et samarbejde ja. Mod bekæmpelse af international kriminalitet? Ja, selvfølgelig. Fordi det samarbejde gælder jo ikke bare EU-landene, det gælder også uden for EU-landene. Og hvis man siger noget andet, så vil man påstå, at EU-landene skulle blokere for, at der bliver bekæmpet kriminalitet i EU, bare fordi Danmark ikke vil makke ret. Altså, jeg er ikke særlig begejstret for EU, men altså, den slags anklager kommer jeg ikke med. Jeg tror, at Tyskland faktisk er interesseret i at få bekæmpet kriminalitet, også når deres kriminelle flygter til Danmark. Så jeg tror helt sikkert, at der bliver fundet en aftale, naturligvis gør der det.